Forfølgende kommer. Kom her på! Du ikke vil holde bag dig. Det gør du heller ikke, du kører bare lige. Det er jo andre drejer til højre. Så gik vandet på den, efter den lige har været sidelæns med 185 i timen. Okay. Vent med langsomt til bare. Ja. Nej, jeg tænker, det var da fanden, det begynder at regne, og kun i højre side af mit formål. Og så begyndte den at køre sidelæns med fuld smæld. Ja, så du kan godt se. Men der røg også ganske gevaldigt fra dit ene forhjul. Du forsøgte at bremse ned med et eller andet uheld selvfølgelig. Hvordan det var kæft for en røg på det ene forhjul, da du gik ned der. Målet? Det er da du gik ned i fart. Altså da du bremsede ned der, hvor du bare fortsat. Der, ja. Ja, men der var fedt ud over det. Det er ikke fordi, det kommer ikke meget ved, men der er så også arrangementer i morgen, så du kan ikke det hjem nu.